Hvordan har I oplevet, at kronprinsparet er blevet måske en lille smule dristigere? Jeg synes faktisk ikke engang, de bare er blevet en lille smule dristigere. Jeg synes, de går hele vejen nu, og det kan vi jo mærke, fordi vi har lavet det her show så mange år efterhånden. Hold da op, det er jo dem, der tager de vilde spring og beslutninger. Og nogle gange sidder vi og siger, nå, skal vi prøve det? Okay, så prøver vi det, hvor det måske i starten var lidt omvendt. Altså, og jeg vil bare sige, man kan jo godt, at det tror jeg, det har vi ikke noget at diskutere nu, altså man kan godt begynde at blive nervøs for, om der altså bliver brug for os igen, ikke? Fordi de bliver ligesom mere og mere vant til bare at tage den der intro og showet og velkommen til vores show. Men det åbner også nye muligheder, fordi det gør måske også, at det kan være, at der er et par vagter på TV-visen, hvor Hans Kongelige Højhed kan hoppe ind, det ved man ikke. Der er i hvert fald nogle andre muligheder i spil nu, hvor vi ligesom bytter værtsroller på den måde. Ja, og han taler også fransk, kronprinsen. Præcis. Altså jeg kunne da godt bruge ham til at tage lidt fra i Paris en gang imellem. På, der er virkelig nogle nye kombinationer her, synes jeg. Sådan en 21 søndag. Mm. Er I så klar til endnu en omgang samarbejde med kronprinsparret næste år? Ja! For pokker. Jeg siger bare, at de har forhåbentlig vores nummer, så finder vi meget, meget, meget hurtigt ud af det. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.